Solen den står højt over det danske sommerland. Og det betyder også, at verdens største tennisturnering endnu en gang ruller over skærmen. Men har du også lidt svært ved at snakke med, når det handler om tennis, så skal du måske se med her. For her kommer der lige en lynguide i tennis, hvis man bruger sådan en, og ikke mindst Wimbledon. Ej, det var for langt frem. Hvorfor kaster du den herover? Jeg sagde herover. Sådan. Vi starter lige med the basics. Det her er en tennisbane. Den er ret central, når du skal spille tennis. Den fås i flere varianter, blandt andet grus, hardcourt og græs, som er mere sjældent, men som er karakteristisk for Wimbledon. Uanset underlaget har banen altid de samme mål, ligesom nettet midt på banen, som spillerne skal slå bolden hen over. Hvis der er to spillere på banen, så er det en såkaldt single. Og hvis der er fire spillere, to på hvert hold, er der tale om en double. Så er der selvfølgelig catcheren, der ser sådan her ud, og den karakteristiske gule tennisbold. Og de her er altså ikke for sjov. Den hurtigste serv, der nogensinde er målt, susede gennem luften med 263 km i timen. I de store turneringer begynder en kamp med noget så simpelt som at slå plat eller krone. Vinderen kan så selv bestemme, om han eller hun vil starte med at serve eller vælge banehalvdel. Ved en succesfuld serv står spilleren bag baglinjen og slår diagonalt over i modsatte servefelt. Og så er spillet i gang. Bolden skal over nettet og må ikke havne uden for linjerne. Sker det, eller rammer bolden jorden to gange på din halvdel, har du tabt pointet. I tennis skal man vinde point for at vinde et parti, og partier for at vinde et sæt. Det er de vundne sæt, der afgør, hvem der vinder kampen. Man skal som udgangspunkt bruge 4 point for at vinde et parti. Pointsystemet lyder 15, 30, 40, vundet parti. Man skal dog vinde partiet med 2 overskydende point. Det betyder, at hvis stillingen er 40-40, og man vinder et point, så får man det, der hedder en fordel. Herefter skal man altså have endnu et point for at vinde partiet. Hvis man ikke scorer pointet, så går man tilbage til lige, og partiet fortsætter så, til den ene har vundet med 2 overskydende point. Og herefter er det første til 6 partier for at vinde et sæt. I et sæt gælder samme princip som i et parti. Man skal altså vinde med minimum 2 partier. Det betyder, at man ikke kan vinde med 6-5. Man skal derfor spille om det 7. point. Og hvis modstanderen udligner til 6-6, så går man ind i en såkaldt tiebreak. I en tiebreak tælles pointene 1, 2, 3, 4 og så fremdeles. Her spiller man først til 7 point, og endnu en gang skal man vinde med 2 point. I en tiebreak starter den ene spiller med at serve en enkelt gang. Kommer nu. Herefter skifter serven ved hvert andet point. I en tenniskamp spiller man som regel bedst ud af 3 sæt. En sejr kræver altså 2 vundne sæt. For kvinderne gælder de regler også i de 4 Grand Slam turneringer. Australian Open, French Open, Wimbledon og US Open, hvor mændene derimod spiller bedst ud af 5. Her kræver en sejr altså 3 vundne sæt. I Grand Slam-turneringerne spilles tiebreaken i et eventuelt afgørende 5. sæt til 10 point. Tidligere var der eksempelvis i Wimbledon ikke et tiebreak i 5. sæt, hvilket gjorde, at kampene i enkelte tilfælde kunne trække i langdrag. Den længste kamp nogensinde strakte sig over 3 dage og varede i over 11 timer. Slaget stod mellem John Isner og Nicolas Mahut, der ved Wimbledon i 2010 i 5. sæt skiftedes til at vinde et parti hver, indtil Isner sejrede 70-68. I alt spillede de 183 partier. De bedste tennisspillere i verden møder hinanden hvert år til de 4 Grand Slams. Af de 4 Grand Slams er Wimbledon bredt anerkendt som den mest prestigefyldte. Turneringen, der foregår i London i Storbritannien, er verdens ældste. Siden 1877 har tennisspillere tørnet sammen på græsbanerne, der karakteriserer Wimbledon. Og de dygtigste spillere har stået ansigt til ansigt her på Center Court. Nok verdens mest kendte tennisbane. Og det er måske ikke så mærkeligt, at verdens mest prestigefyldte turnering foregår på britisk jord. Da moderne tennis faktisk er en britisk opfindelse. Der stammer fra det såkaldte real tennis, der var en afholdt sport hos de europæiske kongehuse og aristokratier. Det betyder også, at der er utroligt mange traditioner forbundet med sporten. Mest kendt er den strenge dresscode, der dikterer, at alle spillere skal spille i hvidt tøj i Wimbledon. En gang til. Der er kun én dansker, der har kunnet gøre krav på den prestigefyldte Wimbledon-titel. Og det er Frederik Lygte Nielsen. Du har vundet Wimbledon. Ja, det er vildt, ikke? Der vandt i herredubbel i 2012. Det virker mærkeligt, men ja, vi vandt sgu lige Wimbledon. Altså det, vi har lige fået pokalerne. Det virker meget naturligt, men jeg er sikker på, at når jeg lige får det på afstand, og der går et par dage, så kommer det til at slå som en ordentlig hammer, og så bliver det uvildt. Men med unge tennisstjerner som Clara Tauson og Holger Rune, kan dansk tennis forhåbentlig komme til at spille en stor rolle i Wimbledon i fremtiden. Jeg håber, at du er blevet lidt klogere. God sommer.
Det var god.